så skal han hjem og holde. Så det som kommer med som gæst for dejlig chokolade og kære til. Smiler han, hvor er han glad, hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også for himlen, der mor og far med dejlig chokolade og kære til. Vi råber højt i kor, hurra, hurra, hurra. Lille glas længe leve, og sine ønsker op til få med dejlig chokolade og kære til. Nå, Niklas, hvor mange år er det, du bliver? 4 år. 4 år. Så vi skal råbe. 4 år. Ej, hvor mange skal vi råbe? Nej. Jamen, prøv lige lidt, Niklas. 3 små. Og 1 langt. Nej, langt. Tillykke med fødselsdagen, Niklas. Skal du så dele fødevarer derude? Så må du komme her.